Hej så folkens. Nej! Hams vi har. Дьявол чмошник. Spawn kill. Enemy UAV spotted. Enemy carrier incoming. Oh. Oh my god, noob. Enemy care package incoming. What? The fuck? What? Oh, noob. Jeg gider ikke, når folk er noobs. Det er sgu ikke sjovt. Enemy care package incoming. Hvad spiller du? Yes. Oh my god. Ah. Oh my. De er jo kæmpe overtal, mand. Det er kraftigt unfair, det der. Det er helt galt. Hey, vi har lige plads til dig. Som der ikke er plads til mere. Der er plads til dig. Der er 3 pladser. Der er 3 pladser. Kom ind. Kom ind. Kom ind. Kom ind. Jeg overspammer dig. Kom nu ind. Men jeg tager lige den her runde. Nej, der er kun 2 pladser, og det er måske den eneste chance, vi har. Kom nu ind. Rolig nu. Kom nu. Bam. Jeg kan bare se halvdelen af min skærm. Så kom dog ind, menneske. Flot. Der er 1 plads tilbage. Men kun hvis du skynder dig. Kom nu, din idiot. Skynd dig. Ja, jeg er jo ligesom inde. As. Nej, det var Så jeg så. Jeg tror faktisk, vi kan med. Vi Hams og AVP, bro. Er I ikke inde i Karate? Jo. Så har jeg det der. Troller mig. Troller mig, din trold. Tusko. Team deathmatch. Og jeg jeg med dig. What? Det er jo et kæmpe overtal, det hacker. Vi er kun 3 på det. Nej, vi er 4 på det ene hold, og de er 6 på det andet hold. Ja, vi er sådan 4, men altså. Okay, så. Jeg skal simpelthen lige vende med den her map. Oh my god. Are you there, people? Det dør bare forvirret. Let's go. No. Block me. How can it be so many on one team? I never do you. Oh my god, I don't want to. Fuck off, little boy. Please shut up. Derail. Den er Din god. kraft med rolle med. Hvad er det for nogen, du har fundet? Det er ikke, men det er hacker. Høj, men de er fandme gode. Jeg tror ikke på de hacker. Hvordan fanden kan det så være så mange på et hold? Ja, altså der er noget, der hedder overtal. De er 13, nej de er 6 på det ene hold, og vi er kun 4, men nu er I kun 3, for jeg gad ikke. Kom nu lige og hjælp mig, for Hvor er du? Hvornår spiser vi? Hvornår spiser vi?
Ikke så længe. Det tager jeg som 43 timer, far. Han er på hvad hedder du? Jeg hedder Simon. Team Deathmatch. Kommer jeg på her. Hvor er det helt? Glitch! Kan I høre, det er en rumpistol. Rumpistol. Det er en grim rumpistol. Enemy care package incoming. Nej, vil du lige. Ja. Oh my god. Det er en lille hacker. Kom frem, du skal ikke være bange. Det eneste du skal være, det er kun være grim. Ej, mand, for helvede, lille fuck, mand. Dø. Så. Nu er du død. Nu kan du så gå væk fra mig. Giv mig en sniper, så skal jeg kræfte det. Skal jeg kræfte dem på, jeg skal. Så for sådan. millioner. Så for sådan der. Så skal du kræfte dem bonus. Det var helt vildt. Bare man. Ja, jeg camper, og hvad så? Die in the sky. Jeg fik ham. På en måde. Jeg fik ham på en måde. There's no chance. No, run. Det er ikke nogen lille bakke, mand. Jamen, ja, det er min mod. Jeg kunne faktisk godt lide, godt i de her, jo. Alle inde på den her server er fakt. Alle. Inklusive mit eget hold, for mit eget hold er kraftigt. Kom nu lige, mand. Kom ind i kampen, hold. Hold, kom ind i kampen. Kom ind i kampen, hold. Så gamer vi det bare, hvis det er sådan. For sådan der. Din noob. Noob. Ahí está Daniel. Noob, man. Jeg gider ikke sådan noget lort. Noget noobet pis. Akimbo. Sådan der. Oh my fucking god. Du bliver flere om. Ja. Er det ikke dig, det der? Er det dig, der lå der? Hvad? Er det ikke dig, det der? Vi er ikke inde på serveren med. Tror jeg. Hvorfor server spiller du ind? Så, jeg ser, om vi er inde på den. Nej, det er du ikke. Nu er jeg så. Og hvad hedder du? Jeg hedder Illusion Hans, og du er ikke inde på den. Ikke nu, far! Nej! Du skal dø her lige om lidt. Du skal dø. I'm just going to try out my new class. Pretty cool. Så var det cool. Team Deathmatch. Hvad ser du kan gøre med? Hvad ser du kan gøre med nu? Nej. Nu kom nu lige. Nej.
Hvorfor ikke? Fordi jeg ikke har lyst. Fordi jeg ikke har tid, for jeg skal spise lige om lidt. Og går derfor jeg bare kan jeg ind. lige så godt optage så meget så overhovedet muligt. Jeg siger først, at du optager lige nu. Ja, jeg sidder og optager lige nu. Nej. Fra YouTube. Velkommen til den grønne kanal, ej. Nej! En dummer, Jan. Kæft, hvor jeg ringte, hvis ikke med den. Jeg er blevet ringere med årene. Hvad skal du være med? Det er ikke engang... What the fuck? Hold kæft, han er god, mand. Han er crack, Jack. Så er der slut på denne episode. Vi også skal spise. Friendly predator Men missile det gider jeg inbound. ikke. Men det skal jeg. For jeg er sult. Counter Og vi UAV skal have is boller i kaj. up. UAV Ja, den er online. smuttet. Han var Mikkel. Nå. Men hvis... Double kill. Hardcore double kill. Package is ready for delivery. Først der døde du lige. Care Hej, hej. package on the way.